Hej og velkommen til Superquizzen, programmet, hvor du har muligheden for at vinde 1 million danske kroner. I denne uge er den heldige deltager Kim Andersen. Kim Andersen, velkommen til. Jo, tak så mycket då. Hvad laver du til dagligt? Jag pratar vad heter. En gang til, undskyld. Jag pratar det heter och på det ja. Okay. Ved du hvad, jeg tror bare, vi går direkte til det, du. Nej, en anden ting, jeg vil lige spørge dig om. Hvad kunne du godt tænke dig at bruge pengene på, hvis du går hen og vinder i dag? Jag ska se det på godt her i Hillen. Prydda. I en kode halle. Jamen, jeg tror bare, vi går direkte til quizzen. Er du klar til det første spørgsmål? Jo, visst er jeg. Det første spørgsmål lyder følgende. Hvilket band debuterede i 1992 med nummeret People Need Love? Du får de 4 valgmuligheder. 1. Var det The Beatles. 2. The Rolling Stones. 3. Britney Spears. Eller 4. ABBA. Det är ABBA! ABBA är svenska det är jag. Och det kan ABBA. Då är Dancing Queen. Okay. Thank you for the music. Den er altid. Er det dit endelige svar, ABBA? Ja, kan det ABBA da. ABBA er Sverige. Okay, og vi ser, om det er det rigtige svar. Så hvis du kigger med hernede. Ej, og det er fuldstændig korrekt. Du har nu 200 danske kroner. Tillykke med det. Danska? Det var det svenska kroner. Jamen, det må du så få vekslet bagefter. Godt. Vil du gerne fortsætte, eller vil du stoppe her? Jo, visst da. Okay. Vi fortsætter. Hvilket kendt drikkevare blev i 1847 grundlagt i Danmark? Her kommer de 4 valgmuligheder. 1. Var det Bordeauxvin. 2. Var det Smirnoff Vodka. 3. Brøndum Snaps. 4. Carlsberg Øl. Ja, det er øl. De kender det øl, ikke? Det er faktisk kun ikke højt. Er 4 det endelige svar, altså Carlsberg Øl? Jo, kun med øl. Godt så, vi prøver at se, om det er det rigtige svar. Og det er fuldstændig korrekt. Tillykke, du har nu 10.000 danske kroner. Tillykke med det. Ja, vi stiller lige om til reklamerne i kort øjeblik. Først kom kærlighed ved første hæk. Så kom kæreste sover. Nu kommer den store nye danske actionfilm. Dø hårdt. Sprængfyldt med special effects i dansk topklasse. Fuck! Velkommen tilbage til Superquizzen. Vi er vist blevet klar igen, tror jeg nok. Ja. Godt. Kim, vil du fortsætte? Jo, vist. Godt så. Så kommer spørgsmålet her til 100.000 danske kroner. Hvilket land tabte et stort slag under Kalmarkrigen den 11. juni 1611? 1. Var det Danmark. 2. Tyskland. 3. Norge. 4. Sverige. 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 Er det dit endelige svar, Sverige? Ja, visst det er Sverige. Okay, vi ser, om det er det rigtige svar. Og det er fuldstændig korrekt. Du har nu 100.000 danske kroner. Det er jo utrolig flot, må man sige. Nu er vi jo ved at nærme os den gyldne million. Hvordan synes du, det går? Har du nerverne på styr, eller hvad? Ja, vi har lidt tekniske problemer. Jeg ved ikke rigtig... Hvad?